Hej YouTube, og velkommen til vores Skyblog. Så vi kan se, så vi kommer over på den anden ø. Og rated den fuldstændig. Prøv at se, hvor mange ting vi har fået. Ja. Så, lava. Jeg synes, shit. Jeg synes, vi skal gå i vores eget home nu. Eller island, så kan vi lige. Og vi fik også et spawn-æg. Så, island, home. Ups, mellemrum. Fail. Og det passer da bare ikke, jeg ikke nu skal ej. Okay, au. Hvorfor spawn? Jeg ved, hvor de har alle tingene fra. Det er jo nok fra shoppen af. Nå ja, okay, se. Ej, Nu skal vi lige lave den her lidt større her. Dudes. Det må jeg godt kalde jer. Ja, jeg må godt kalde jer dudes. Så har vi nogen. Vi har nogen. Og der er noget kul i. Ej, det er der ikke. Men nu er der kul. Jeg endelig har guld igen. Og så kan vi lige lave nogle kyllinger. Eller stege dem. Jeg håber ikke, vi skal lave dem. Ja, bare lave gulvet igen. Undskyld. Ups, vores pumpkin. Ja, det er lige meget. Jeg prøver lige at bygge mig over til den næste island. Hey, hallo. Ja, det er lige meget. Sæt lige en chest her. Vores chest skal være større. Men I får ikke mine cookies, det er mine. Ja, men nu må du fandme gerne gro lidt. Det er mine cookies. Ja. Nu spiser jeg lige resten af mine cookies. Som I kan se, så har vi lavet den her ting. Den er lang, der går til en ø herover. Jeg har bare forædet. Og så har vi lavet endnu en gang derovre, så har vi waited den der ø. Vi har waited 2 øer. Men det er jo så ikke det rigtige med Skyblock, men vi mangler lige nogle ting og ressourcer og sådan noget. Så. Ja, og det var så fristende. Godt vi har fået flere. Vi skal lave den anden indhegning til foråret. Ja, og jeg går så skaffe noget jungletræ. Ja, vi gør bare, vi bruger lige det der træ, vi laver det herude. Prøv at komme. Hey, jeg ved hvordan... Nej, vi laver det herude, prøv. Jeg ved ikke, at de kan høre det her, men jeg ved hvordan vi skal lave vores næste intro. Men jeg passer, at vi skal stå på de her græskarlamper. Ja, det er fint. Fint nu. Yes. Så ved I, hvad det næste intro skal være. Det er da godt. Okay, prøv at se. Så gør vi lige sådan her. Bung. Og så mangler jeg lige noget træ. Hvor fanden kan man finde noget træ? Hvor er den her kiste, tror jeg. Nej, der er godt nok ikke noget træ. Hug lige noget træ. Hvad? Hug lige noget træ. Lige noget træ, det hedder det. Okay, vil du så være sød og hugge noget træ, Mikkel? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Men træet, det er væk. Der er kun blade. Okay, så hug det der over, vi behøver ikke wait, så vi kan bare sætte noget dirt i stedet for. Jeg prøver at skaffe en jungle. Ja, vi fik en seed her, og vi fik også noget bone. Bare lige godt, for lige det der træ lavet der. Jeg er helt. Jeg gik sammen op. De er store. Hug det lige. Hug det lige. Okay, vil du være sød? Er du tilfreds? Okay, giv mig lige træet. Eller vil du være sød? Giv mig træet. Jeg tror, jeg taber det hele. Jeg tror, jeg spilder lidt. Ej, seriøst, du mister ikke alt, vel? Jeg fik det op af lavaen igen. Det gjorde lidt ondt, men altså. Nej, det skal være hegn, ellers så hopper den over. Nej, men vent, jeg ved godt, hvad jeg laver. Her, kast lige noget træ, din bob. Okay, så gør vi sådan her. Så kommer den lige ind her til den. Så gør vi lige sådan her. Bum, så kan den ikke hoppe ud. Der. Nu kommer jeg lige til den. Den kan stadig hoppe igennem her, jo. Ja, men jeg dækker det jo sådan her. Se, nu kan den ikke. Nu skal vi bare lige få lavet en low-ting. Hvorfor har vi ikke nogen workbench egentlig? Jeg ved ikke. Jeg tror. Jeg laver en, men okay, det er meget. Kan du ikke lige lave noget, en low, bare en low, en lille low, vil du være så lavet? Jeg tror, jeg har glemt det. Hvordan laver man? Bare sig det. Jeg ved ikke, hvordan man laver low. Det har jeg også glemt. Jeg gættede mig frem og fandt dem. Jeg skal fiske. Hvordan kan du fiske? I det der lille vand, vi har, der kan man godt fiske. Det er så urealistisk.
Bare det der løbende vand, der er nogle fisk i. Hvor? Ja, kom så fisk. Bid lidt på. Nå, okay. Skider ikke. Skal I være flabet? Så får I fiskestang. Ja, så får I den. Nå, okay. Sæt den. Så kan vi lige sætte forud. Ja, det der kan du lige gøre, så er du sikker på, at de ikke kan gå ud. Nej! Patrick, hvor fanden er du henne? Han er henne og raid en mere eller sådan noget. Han waiter alt. Alt og alle raider han. Okay. Dadam. Den kan stadig op igen med. Nej, den kan ikke. Så spawn det der får nu. Dadam. Okay, Jeg troede, jeg havde mistet ægget. Spawn det. Gå ud. Gå væk fra det. Nej. Gå nu ud, Mikkel. Nej. Du bliver derinde. Ja, du gør. Ja, du skal blive derinde. Og jeg kommer til at slå forud lige i hovedet. Vi skal have en saks. Så ja, vi skal have noget uld. jeg vil have det æble. Det vil jeg. Hvordan får vi iron? Vi køber det. Vi har Okay, raid. hvordan køber man det? I spawn eller hvad? Ja, men Vi har raid. Patrick han waiter. Ja, så kan man bare, det er helt spawn, når I så kan købe. Der er en spider og en stand ude på vores gang. Den vil jeg nakke. Ja, tak. Men drenge, jeg har ikke nogen penge. Nå, så kan... Jeg slår dem bare ud over. Au, det er snart mig, der bliver... Nej, nu skal jeg på skelettet. Få en ny skyder mig ud over. Au. Bare rolig, jeg kommer med min fiskestang. Det koster altså 100. Ja, bare det værd, det behøver vi ikke. Hey, Patrick, lad lige mig nakke med... Nej, jeg vil nakke med min fiskestang. Nej, vi kan fiske. Hvem har lavet den her gigapæl af jord, jo? Jeg dør. Nej, det var med skelet. Jeg kunne bare se dig falde længere og længere ned. Jeg er bange for skeletterne. Jeg skal lige komme væk. Og så er det videre til næste ø. Au! Ikke skyd mig. Dø! Jeg døde! Nu vil jeg sætte lava ovenpå dem. Okay. Nå, men det var så nok det for det her afsnit eller episode YouTube. Ja. Så ses! Det var nok så sjovt. Ses!